Jeg vil ude at cykle. En lille tut for første gang. Godt nok sjov at sidde i cykelkur, hva'? Vi er lidt trætte, vi er lige ved at gå. Vi er lidt trætte. Det var lidt en udfordring. Der var folk, der løber og knaller der. Og lille mor, der trak i linjen. Og har der trak den anden vej. Og sådan er det. Nu cykler vi hjemad. Spændende. Det er farligt at være fotograf her, godt nok. Der kommer en bunker. Her kommer en bunke jord. Jeg skal leve når den er mountainbike. Så kommer vi lige op på jordknolden. Ej, det passer ikke. Vi bliver lille mor selv cykle lidt længere væk, så hun kan være i billedet. Sådan. Vi vil lige se lille mors frække cykel. Med lyserøde prikker. Med lyserøde prikker. Det er dævlen med noget. Det er smart. Hvad så? Hvordan dur din kattesofa der? Transportsofa. Er det noget dur? Hå? Lige over. Det kommer ikke nogen. Okay. I kurven også. Ja. Så går der op bakken. Du kan ikke cykle med noget mere.